this. Så er det til kor 11. Emil Madsen, SISU MBK, Kolding i Krog, Greve, kor 11. Kent, han dømmer. Og så er det til kor 10. Sebastian Hack, Greve mod Svus Brugård, der vinder Hack ud kamp. Og så er det kor 9. Michael Jørgensen, Søhøjlandet mod Kasper Petersen, Brøndby. Louise Karoline Jacobsen skal dømme. Og til kor 7, Jakob Røgn og Hitlerød mod Ruben S. Jensen, og det er kor 7, og Louise dømmer. Thank you.